Så Halloween er kommet og gået rimelig hurtigt. Lidt hurtigere end normalt, vil jeg sige. Og så er det bare mig, der er ved at blive ældre. Jeg kan godt mærke det. Som I måske lagde mærke til, så lavede jeg ikke nogen Halloween-video. Eller så jeg lavede særlig mange videoer for tiden. Men hvad der skete, var faktisk, at jeg lavede en Halloween-video, som jeg endte med at skrotte til sidst. Og der er god grund til, hvorfor det er. Mens jeg var i gang med at lave min nyeste video, Kreativ med Sokker, der var vi på slutningen af Halloween-tiden, hvor jeg så, at alle de havde lavet en Halloween-video, Halloween-sketches og alt sådan noget. Og der stod mig sådan, vent, jeg vil også gerne lave en Halloween-video. Problemet var bare til gengæld, at jeg fik den her idé dagen inden Halloween. Så min hoved stod nu for, at okay, ville jeg kunne lave en sketch på en dag? Og det gik sgu egentlig fint nok. Altså, jeg fik skrevet et helt manuskript, og jeg nåede også at filme hele videoen på en dag. Men så begyndte der at opstå problemer lige så stille. Mens jeg sad og redigerede den, så lagde jeg bare mærke til, hvordan at jeg synes ikke, den var særlig sjov. Der var ikke rigtig sådan alt for mange jokes med. Jeg var også usikker på, om slutningen var særlig sjov, om den gav mening. Men værst af alt, og det her var stort se the nail in the coffin, som man siger. Jeg var ude at spise med nogle venner, efter jeg havde filmet alt det her, hvor de snakker om, jamen, slik og ballade, har du også slik og ballade? Mine børn, de slik og ballade. Og så spørger dem så, jamen, kender I til udtrykket slik eller snyd? Og de kigger alle sammen på mig sådan, slik eller hvad? Jeg har godt nok aldrig hørt før det. Nej, det er slik og ballade, det man siger. De aner ikke, hvad fanden jeg snakkede om. Hvad jeg snakkede om, var, at dengang jeg var barn, der sagde vi slik eller snyd. Vi sagde ikke slik eller ballade. Det er Sønderjylland for lige det, åbenbart. Så i den her sketch omkring Halloween, der i stedet for slik eller ballade, så siger de slik eller snyd. Og som I kommer til at se, så har det faktisk en stor betydning, som I nu en af grundene til, hvorfor den ikke kom ud. Men nu sidder jeg her og tænker, at jamen for helvede, jeg har lavet en hel sketch. Jeg har brugt energi på at skrive den, redigere den og sætte op til den osv. Så værsgo, det her er min Halloween sketch, slik eller snyd. Jeg ville ønske, der var noget virkelig lækkert at drikke. Hey, Knicks. Kunne du godt tænke dig noget lækkert at drikke? Ja. Så tag en tår af mig. Og for fanden har jeg ikke lavet en med sokker endnu. Den nye juice, der både er sej og sund for dig. Wow, det vil jeg gerne drikke. Slik eller snyd? Oh, nå ja, det er jo Halloween. Hvad skal du så forestille? Jeg er en pingvin. Det er da ikke skræmmende. Skal Halloween ikke handle om gys og djævelskab og alt det, din mormor sikkert stadig er bange for? Ja, jeg er en farlig pingvin. Oh ja? Må jeg høre dig være farlig? Jo, jeg ved ikke, hvordan pingviner lyder. Skræmmende. Cool, jeg lukker nu. Jamen, har du noget slik? Hvad? Noget slik? Du har ikke et skræmmende kostyme på, og så fortjener du slik? Ja. Nej, jeg har ikke noget slik, fordi jeg er et voksent menneske, og jeg har allerede spist det hele selv. Nå, hvis du ikke har noget slik, så bliver jeg nødt til at snyde dig, fordi slik eller snyd. Okay. Hvad kan du så snyde mig med? Det ved jeg ikke, jeg er aldrig kommet så langt. Okay, skal vi ikke sige, at hvis det lykkedes dig at snyde mig, så får du det sidste slik, jeg har tilbage? Jeg synes, du sagde, at du ikke havde noget slik tilbage. Vil du gerne have slik eller ej? Okay, Hvad var det? Nå, men de andre, de siger, at man kaster papir efter folk, når man snyder dem. Der er ikke mere toiletpapir. Må jeg komme tilbage senere? Ja, i det mindste er der en af os to, der har fundet ud af den her samtale. God aften, okay? Undskyld, det er fordi, jeg har ikke så mange venner at gå ud og rasle med, så jeg tænkte, at jeg... Rasle er første lavn. Jeg vil bare have noget slik. Undskyld, jeg er forstyrret. Ved du hvad, du har ret. Jeg har været alt for hård mod dig. Jeg har vist noget, du godt kan få. Her. Og så må du have en glædelig, godt Halloween. Eller... Det er en banan. Du er ikke godt af alt det slik. God aften. Goddag. Hvad? Har der lige været en lille dreng forbi her klædt ud som en pingvin? En pingvin? Ej, det ved jeg sgu ikke lige om... Vi er lige rundt i området for at advare folk om ham. Han distraherer folk ved at spørge om slik, imens der er nogen, der kravler ind af vinduet og stjæler ens fjernsyn. Undskyld, hvad? Ærligt talt, han siger selv slik eller snyd, så hvis du bare giver ham slik, så burde der ikke være nogen problemer. Åh, nej! Ah, pit!
Og det var så min fejlede Halloween-sketch. Hvad tænker I, mennesker? Synes I, jeg var lidt for hård mod mig selv, og synes, at den var fin nok? Eller kunne I måske godt se, hvorfor jeg valgte ikke at uploade den til Halloween? Hvis I i hvert fald kunne lide den, så husk efter en like. Husk også at subscribe, hvis I ikke har gjort. Klik også på klokken, fordi at det skal man nu for tiden, for at folk ved, at man stadig eksisterer. Ja, jeg laver stadig videoer, jeg ved det godt. Det var Halloween. Nu skal vi bare se, om jeg kan nå et eller andet til jul. Krydsfingre. Okay, vi ses.